Vi står her foran en ny LMC Musica 560E med enkeltsenge fra 2022. Vi har en rigtig fin stor servicelem her, der går ind under enkeltsengene, hvor at vi kan få masser af bord og stole, hvad man ellers har tilbehør med ind i. Så kommer den hjem med gasstikdåse på, så vi kan tilslutte grill eller varmeovn. Jeg kan åbne den. Og hernede der har vi TV-stik og 12 volt og 220 volt USA. Og ellers så lad os prøve at gå ind og kigge på den. Kommer selvfølgelig med alufælge. Her har vi en bred indgangsdør med skraldespand på. Vi har myggenetsdør i den. Og ellers så har vi jo en rigtig dejlig stor rundsidegruppe i den her, hvor vi har de lige hjørner, så hvis man vil sidde og hygge sig og smække benene op, så sidder man også rigtig godt med ryggen. Hønderne er sådan lidt buede, så man får en rigtig god lændestøtte, når man sidder i dem og hygger sig. I år i 22-modellerne kom med en ny låge, og LMC er jo kendt med kraftige hængsler på deres skabsbeslag. Og også sådan noget som dørhåndtag på toiletrum og så videre. Det er også gode gedigne greb, vi har her. Køkkenet er den her ekstra bestilt hjem med gasbær oveni. Standard kommer den uden. Og ellers så har vi jo vask og 3 plus med elektronisk tænding i. Masser af dejlig opbevaringsplads og skuffer, så det er let til at... Og med softclothes på skufferne selvfølgelig. Så har vi højkøleskabet her, så det er dejligt let adgang til madvarerne med fryseboks. Og hernede har vi så 2 brede enkeltsenge med gode madrasser, og vi har lamelletræk her, hvis man vil have lavet om til en dobbeltseng, så kan man let gøre det. Boink. Herinde har vi badeværelset. Standard kommer den jo hjem uden brusebunken i, men man kan godt bestille den med brusepakke i, hvis man ønsker det. Vognen, vi har stående her, den er bestilt hjem med 2-tons aksel, så vi har over 600 kg lasteevne i den. Standard kommer den hjem med en 1800 kg aksel, så der er en lille mere pris på den. Musicaen her koster 264 standard, og med det udstyr, vi har den stående her, der koster den 278.000.